Nyhederne, god aften. Covid-19-smittetrykket er den seneste måned steget med 75%, og flere undersøgelser har vist, at det er især de unge i aldersgruppen 20-29-årige, der udgør denne stigning. På Aalborg Universitet ses der et blandet billede af, hvordan de forholder sig til situationen. Derfor har vi tidligere i dag sendt en af vores reporter ud på AU for at få en snak med de studerende. Covid-19 bliver taget meget seriøst på Aalborg Universitet, måske for seriøst, da nogle studerende tyder til meget ekstreme forholdsregler. Jeg synes overhovedet ikke, de forhold, vi har lavet, de er for ekstreme, fordi vi gør det for at passe på os selv og for at passe på hinanden. Omvendt er der også nogen, som ikke bekymrer sig om konsekvenserne. Jamen altså, jeg synes i virkeligheden, at det er fuldstændig latterligt, at der er nogen her på skolen, der tager det så seriøst. Vi dør alligevel ikke, hvis vi får det. I en mail skriver Aalborg Universitets rektor Lisbeth Møller følgende. Så længe de studerende følger reglerne for covid-19, så er vi på Aalborg Universitet fortsat trygge ved at holde åbent. Det var alt, hvad vi havde for i aften. Nu vil jeg give ordet videre til sporten. Tak for i aften.